Mit navn er Morten Krusborg, og jeg er CEO i BSB Industri. Vi er en international virksomhed etableret i år 2000 af brødrene Elnef. Vi har automatiseret fabrikker i Danmark, såvel som i Polen, og derudover har vi også nogle samarbejder internationalt. Vi er leverandører til flere industrier, og især industrier tilhørende vedvarende energi. Vores kompetencer dækker fra engineering til den endelige supply chain, forstået på den måde, at vi kan være ind over fra designfasen til de komplette løsninger. Vi leverer komponenter, konstruktioner i forskellige metaller, og så leverer vi også en række komponenter i forbindelse med vores supply chain. Vi skaber værdi for vores kunder ved løbende dialog og kontinuerligt at arbejde med at optimere løsninger, reducere omkostninger og optimere på bæredygtigheden. Og det med bæredygtigheden, det er noget, vi har stor fokus på, for vi føler et ansvar for bæredygtigheden, såvel som vi føler et ansvar for omgivelserne omkring os. Vi kan med stolthed tillade os at sige, at vi er grønne i en ellers sort industri. Vi har gjort mange tiltag i forhold til FN's 17. verdensmål. Blandt andet gør vi brug af 100% grøn vindmøllestrøm og CO2-neutrale svejsegasser. Det er også min drivkraft at se organisationen tage ansvar mod at skabe en bedre verden for vores omgivelser og selvfølgelig også for os selv. Vi arbejder kontinuerligt med vores processer og optimering af kundens ønskede kvalitet. Vi er bredt certificeret og kendt for vores høje standarder. Samtidig sætter vi stor pris på den enkelte medarbejder og sætter en ære i at uddelegere ansvar, være fleksibel og i det hele taget agere i forhold til de krav, som vores omgivelser stiller til en nutidig arbejdsplads. En af de ting, jeg personligt lægger meget i, er at prioritere og fremme trivsel og engagement for vores teams. Det er også min vision. Fortsat at skabe en arbejdskultur, der fremmer trivsel og engagement. Vores medarbejdere er hjørnesten i vores succes. Vi er fast besluttet på at støtte vores medarbejdere i deres personlige og professionelle udvikling. Vi gør det i dag, blandt andet ved at have fleksible arbejdsordninger, hvor vi anerkender behov for fleksibilitet. Samtidig får vi også fleksibilitet den anden vej, så det er en win-win. Vi skaber udviklingsmuligheder og investerer i den enkeltes udvikling. Vi fokuserer meget på mangfoldighed og inklusion, hvor vi fremmer en kultur, hvor forskellighed værdsættes, og hvor vi målrettet arbejder på at skabe et miljø, hvor alle føler sig velkomne og respekteret. Med stolthed i stemmen tør jeg godt at sige, at vi lever op til vores forpligtelser og værdier, og at vores initiativer giver positive resultater i form af engagement og produktivitet. Vi glæder os over muligheden for at tjene vores kunder og samarbejdspartnere endnu bedre, som følger vores forpligtelser.